Jeg har haft en særdeles inspirerende tur rundt på alle 8 universiteter. Inspirerende på rigtig mange forskellige måder. Det har været meget, meget interessant for mig at have den meget tætte dialog med de studerende og med medarbejderne på universitetet. Jeg må jo sige, at det desværre ikke er hver eneste dag i min hverdag som minister, at jeg møder de studerende. Og men jeg er meget glad for de møder, jeg har med studentorganisationerne i ministeriet. Men det har været en stor oplevelse at komme ud og have dialogen med de studerende. Og jeg er da blevet mødt råt for usødet med meget præcise, skarpe spørgsmål og udfordringer af den politik, I er med til at føre. Og det er lige bestemt det, der er essensen i at komme ud og besøge universiteterne. Det er at prøve som minister at forstå, hvad er effekten af den lovgivning, af den politik, jeg er med til at lave. Og det har jeg fået meget gode tilbagemeldinger på. Bestemt også tilbagemeldinger om nogle ting, jeg skal være opmærksom på, vi skal have lavet bedre og anderledes. Så det har været yderst interessant. Så er jeg blevet præsenteret for eksempler på de forskningsprojekter, vi har i gang i ude på universiteterne. Og jeg kan godt forstå, at Danmark er internationalt anerkendt. Jeg kan sagtens forstå, når vi ser i alle statistikkerne, at danske forskere bliver hyppigt citeret. At danske forskere er dygtige til at hjemtage internationale midler. At danske forskere bliver inviteret med i væsentlige internationale forskningsprojekter. Vi har et meget højt forskningsniveau på rigtig mange felter herhjemme. Jeg har fået inspiration til uddannelser, der matcher samfundets behov. Jeg har også fået inspiration til en revision af universitetslovgivningen, vi arbejder med nu. Når det gælder uddannelser, der matcher samfundets behov, så har jeg blandt andet set nogle overbevisende eksempler på, hvad tætte relationer mellem erhvervslivet og universitetet kan føre til. Jeg har også set nogle spændende eksempler på, hvordan man arbejder på tværs af faglige discipliner, og hvordan forskellige discipliner kan inspirere hinanden. På Københavns Universitet blev jeg præsenteret for et meget spændende oplæg omkring humanistisk innovation, og der er ingen tvivl om, at de forestillinger, man har om, hvad humaniora dækker, der tror jeg, vi skal ud og fortælle den omkringliggende verden, at netop når det gælder humanistisk innovation, så er der inspiration til rigtig mange yderligere faglige discipliner, end det man lige umiddelbart tror.